Hej og velkommen til. I dag skal vi prøve en challenge, og det er en lidt spændende challenge. Jeg sad sådan og tænkte, hvad nu hvis jeg fjernede minimappet? Hvad nu hvis jeg fjernede det der, sådan man kan se, hvor man skyder? Hvad hvis man fjernede mit inventor? Altså sådan lidt det hele. Så jeg tænkte bare, hey, fuck it. Nu lægger jeg hakket lidt sådan der. Vi fjerner det hele. Så alt inde herinde på hot, den tror jeg ikke, det gør nogen forskel den her. Så det har vi bare, for det er lige meget. Men alt andet her, det er på off. Så det vil sige, jeg kan ikke se minimappet, jeg kan ikke se, hvor mange materialer jeg har, jeg kan ikke se, hvor meget liv jeg har. Måske kan jeg blive, og det tror jeg ikke, jeg kan. Og det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, det er okay, det bliver faktisk rigtig spændende det her. Jeg kan ikke se, hvor jeg sigter henne, jeg kan ikke se mit inventory som generelt. Jeg kan ikke se, hvor mange der er tilbage, tror jeg ikke. Måske kan jeg ved det ikke. Det er en dum idé. Jeg har dog gjort mig selv den lille tjeneste, og det kan godt være nogen siger det snyd, men nu er det er en kæmpe udfordring det her, fordi alt det er fra. Men jeg har det her backbling på. Og det der er med det her backbling, det er, at man kan se mappet meget lidt. Altså, hvis jeg forestiller, jeg kan se, hvor lille den er. Nu kan man ikke zoome ind. Hvis man har sådan her. Nå, ja. Så kan man se mappet her, og så kan man også se, hvor zonen er henne. Problemet er, jeg kan jo ikke se præcis, hvor den er, fordi det er et meget, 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 meget lille map. Jeg kan se cirka, hvor den er henne. Men når det bliver sådan en endzone til sidst, så kan jeg ikke se, når zonen slutter. Det er simpelthen for lille til. Så det er lige en lille livline til mig selv, kan man sige på den måde. Forventer jeg at vinde det her? Nej, overhovedet ikke. Men hvis jeg kan komme sådan godt deroppe af i en top 3 eller sådan noget, så er det lidt eller, ja, det kunne være fint. Det er lidt det, jeg går efter. Hvis jeg vinder, så bliver jeg rigtig glad. Altså, det forventer jeg ikke. Men Vi prøver simpelthen bare. Jeg kan se min XP bar, den er der stadig åbenbart. Man kan godt se, hvor mange der er tilbage. Hvor mange kills jeg har. Og noget timer og sådan noget, kan man godt se. Jeg kan også godt tryk M. Jeg bruger M til map. Ja, det gør jeg. Hvad spørger jeg, om jeg skal unbind den? Vil det være snyd? Nej, det synes jeg faktisk ikke engang. Jeg synes ikke engang, det er snyd faktisk, når jeg tænker over det. Jeg kan trykke M. Jeg kan se personen. Det er faktisk ligegyldigt. Fordi jeg kan jo stadig ikke se, hvor jeg sigter hen. Jeg kan ikke se, hvad min inventory er. Jeg kan ikke se, hvor meget liv jeg har. Det, jeg tænker, det er nok... det er nok det er udmærket. Så, ja. Jeg må godt bruge mappet. Det er jeg lige at dreje med, at man kunne. Men det kunne man selvfølgelig... Altså, det kan få god mening, at man kan det. Så det må jeg godt. Men ja, stadigvæk. Jeg kan ikke se så meget andet. Så jeg skal sådan... Gæt på, hvor meget liv jeg har. Om jeg kan poppe minisk... Ja, det bliver altså lidt spændende. Jeg ved nu ikke engang, hvor vi lander her. Vi lander plæsten, gør vi. Og så man kan ikke sådan XP bare fra. Det eneste, jeg faktisk gerne vil slå fra, det kan jeg ikke. Den skal bare være. Den lame. Jeg markerer markeret. First try. Easy. Uden sigtekoren. Den får han. Vi lander her. Jeg kan stadig... Okay. Gamer much. Jeg kan stadig se, hvor det er. Så det med, jeg kan selvfølgelig åbne mit inventory. Jeg kan ikke se, hvor meget liv jeg har, vel? Nej, jeg kan tjekke min mats, og hvad jeg har healing. Men jeg kan ikke tjekke, hvor meget liv jeg har. Så det må jeg bare satse på. Og så måske en god idé at have et medkit på sig, og så lige poppe det, når man kan. Fordi hvis man har fuld liv, så kan man poppe et medkit. Eller bandage heller ikke. Ja, okay, skal lige være sikker på, hvad jeg har i de forskellige slots. Jeg ved ikke, hvorfor jeg råder mod det her. Men jeg rammer faktisk... Det går nok ikke med shotguns, altså når jeg skal til at ramme folk. Men lige nu der... Ram! Kæmpe gamer. Okay, havde jeg ikke råd... Hvad har jeg i minutter? Jeg har også dem der, okay. Ja, det er virkelig forvirrende, at man ikke lige kan kigge ned. Man skal ind til på sit inventory for at se. Det kunne man jo så give sig et handicap og sige, det måtte man ikke. Men det er sådan noget. Okay, hvor er jeg midten? Ja, nu kan jeg ikke engang klare om mit blume, at det er godt, fordi jeg ved jo ikke rigtigt, hvor jeg sigter hen. Sådan. Sådan! Easy. det er dumt, det her. Man kan ikke se... Nå, det kan man heller ikke se. Man kan ikke engang se, om det er min. Jeg troede, det var hans væg. Okay. Noteret. Jeg kan selvfølgelig bruge en sniper. Det er måske lidt snyd også, vil nogen sige. Der kan jeg jo se, hvor jeg sigter henne. Tror jeg, at jeg kan. Det kan man ikke.
Men det må jeg godt. Jeg må godt bruge... Jeg har slået alt fra, så må jeg bruge de sådan, smuthuller, der nu er. Så kan jeg prøve en anden gang, hvor jeg ikke må bruge noget af det. Nej, det går vel ikke sker. Jeg tænker, det er svært nok. Og jeg ikke kan sigte, så kan han have sigt. Jeg kan ikke engang se, hvor meget gud der er. Meget gud der er. Sådan der. Han kan sigte for mig. Hallo! Der er tre i vejen. Hvad skyder han på? Ah, ham der. Jamen, det ville jeg også gerne, men... Hvad er dagen med her? Nej, det er min... Okay. Han snød mig. Det er jo min ven. Ja, nu skal jeg jo så koncentrere mig om her. Okay. Det var ikke meningen, det var mere tryk. Det var ikke fordi jeg ville danse på den AI. Det var en fejl. Jeg vil outrun. Jeg skal ændre min danlame mere. Okay, jeg er klar. Ej, det tror jeg tæt på det der. Måske overhovedet ikke. Wait, kan det være? Det er det, men okay. Okay, så jeg skal være god til lige at holde øje med, hvor... Altså, hvis jeg begynder at holde både med en AI, så skal jeg lige tjekke... Der er ikke en grøn en. Hvor det var. Eller hvor det er sådan, at strålen der ligesom er. Hvis det giver mening. Beamen, sådan, så kan jeg se. Tjekke, hvor jeg skal sigte. Det første, sådan, bare sådan, skyde et skud og ramme, det er nok ikke sådan særlig sandsynligt. Som jeg har gjort det en gang. Men. Ikke noget, jeg skal forvente, at der skal hver gang. Jeg ser til med Mats. Det er ikke der, det er der. Det er faktisk ikke mange Mats. Det er godt, der er en lama. Jeg skulle da videre, for fan. Det kan også se på min Blackbing. Blackbing. Det er godt. Blackbing. Jamen, det er ikke nemt, når den bevæger. Så skal man så helt stille, så kan man se dem lidt nemmere. Det er nok meget godt, at jeg kan bruge mappet, fordi det fungerer sgu ikke, det her. Jeg har ingen idé, om det er worth til det. Det satser vi lige på. Så skal der... Laser. Jeg ramte. Han cracked. Ja, okay. Ja, det er nemmere, når man kan se, hvor man tækker hen. Men det er jo ikke en dårlig start. Jeg skal have den anden skin på, fordi at... Det der backblink, det er lidt ligegyldigt. Jeg kommer ikke til at kigge på det. Jeg tænkte også smart, men det gør jeg ikke. Bare try hard. Jeg ved faktisk ikke dem her. Altså, jeg ved godt, det er princippet det samme som de andre fodboldskins, men jeg ser bare ikke mange gamers med dem her. Ligesom de gamle. Så det er ikke sådan, jeg forbinder det her med try hard skins, faktisk. Men hvis de gør, så er det ud. Og jeg rammer. Og det gør jeg. Det kan jeg næsten ikke garantere. Så er spørgsmålet jo. Hvor meget HP har jeg? Jeg kan lige teste, kan jeg... jeg kan godt prøve bandage. Okay, så er jeg ikke så meget jo. Jeg prøver på 4 bandage. Okay. Jeg tror, jeg overlevede med 1 HP eller sådan noget. Jeg kan prøve 5 bandager. Jeg tror, jeg overlevede med 1 HP eller sådan noget. Hold da kæft. Ja, jeg kunne sigte. Ej, okay, han er stadig 100. Ja. Det kan jeg prøve at lave lige nu, når jeg ikke... Altså, så meget kan jeg ikke se, hvor jeg rammer hen. Jeg er lidt nysgerrig, hvor meget jeg overlevede med det første fight der. Man kan selvfølgelig gå ind i replay og se det, men... Ej, så godt nok. Kan jeg få op 2? Okay, jeg mister meget liv så. Hvis jeg kunne sigte... Det behøver jeg ikke. Lidt måske, men... Det er ikke dumt. Jeg brænder, jeg kan ikke så meget liv her. Jeg kan poppe dem i hvert fald. Han åbner op. Så sidder der en med sniper afsted, og jeg ved ikke hvor. Og jeg ved ikke, hvor meget liv jeg har. Kratterbang! Okay, vi kan lige teste, hvordan er... Okay, vi smider den her. Kan jeg det? Ja, okay, det kan jeg godt. Så kan jeg godt sigte med den. Jeg tænker, den er rar nok lige med. Jeg har noget healing på mig, det har jeg. Og den kan jeg poppe, okay.
Hvad laver han? Jeg vil faktisk gerne have med et stol på ham. Ja, det gør vi ikke. Kan jeg poppe med? Det kan jeg nok. Så må vi se, hvor meget jeg mangler. Ja, men jeg kunne godt... Jeg kan ikke engang se, mangler spectator, tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om han spectator. Men han er nok skuffet, men... Ja. Jeg skal ikke nyde noget af alt muligt. Ja. Hvor langt skal jeg? Åh, stolen kommer fra Søren da. Det er godt, du gav mig en pil. Tak for det. Nej. Not the time. Flip. Ikke så meget flip. Kun en lille flip. Tak. Og lige for en sikkerheds skyld. Flip. Der var lige den der. Åh, fuck, jeg skal langt. Kom her og smut. Hop i dagen, stod nok en jeg. Der er egentlig mange mats nu, jeg tænker godt. Jo, lidt. Så lader man der, det er pisse farligt. Nu tager vi sådan nogle tønder her. Lige for at være sikker. Kan du gå væk med den der shotgun der? Hvad fanden? Det var ikke det, jeg ville! Kan jeg poppe minis? Det kan jeg ikke. Okay. Kan jeg poppe det her? Ja. Burde jeg bygge en væg? Det burde jeg nok. Jeg mangler sikkert 5 HP. Det er sikkert det der ild. Jeg mangler sikkert ingenting. Oh fuck, jeg er dræbt. Yep. Jeg kommer rigtig langt væk. Jeg har stadig en god tag. Ja, vi prøver. Oh, det kan man den kan man ikke fjerne, eller hvad? Chargen der. Hvorhenne plejer den at være i forhold til? Det kan være, at jeg så kan bruge den som sådan en lille cheat på en eller anden måde også. Problemet er bare, det kan jeg ikke huske. Er det lige under? Jeg tror, det er lige under. Skal vi teste på noget? Ja, lidt måske. Jeg er ikke helt sikker. Jeg skal ikke lige være en del af. Den er fucking isen, der sniper der. Han sagde bare voldemang til sådan det der problem. Kan jeg ramme ham? Han er usynlig, ah. Jeg ved ikke, om jeg er inde, men jeg kan rigtig se det. Kan jeg zoome ind? Ja. Er det great time? Jeg ved ikke, om jeg er ude i zonen, det der. Au. Jeg skal bare have ham her med den her dumme... Jeg er lidt ligeglad. Sådan der. Jeg skulle ikke lov til. Nu er den. Det er noget scrimmy shit, jeg er ude her, hvis jeg tænker på, at jeg ikke har noget, jeg ikke kan se, hvor jeg er. Jeg hopper ned, for jeg ved ikke, om jeg dør i fall damage. Han er ramt, han er cracked.
Hvad skal man med alt det der? Altså, hvor liv har jeg? Det er faktisk nysgerrig, og det er nødt til at skal ind og se replay. Jeg har ingen idé. Jeg turde ikke gå nedad, for jeg er bange for, hvis jeg tog bare den mindste smule fall damage. Jeg har måske et bouncers. Det er lidt glemt. Det kan jeg ikke se, jeg har. Kæft en gamer ellers. Altså... What? Jeg kan se mit HP der. Jeg er fuld, for jeg landede på sløbtrucken. Efter den her fight. Hvor meget havde jeg der? Han tog af mit skjold kun. Okay. Og så lige en mere. Okay, okay. Hvad var det ellers af fight her? Det var, jeg løb rundt i ild, og ikke havde nogen idé om, hvor meget det jeg havde tilbage. Der endte jeg på 64, så der kunne jeg så godt have været noget mere. Okay. Det var sjovt at sidde og kigge der. Ja, 38 kun ved ham her. Det var også nummer... Ja, det var sådan lidt. Ja, okay. Så var der ham der, der prøvede at være sød, tror jeg. Var det ikke ham? Nej, det var ikke ham. Jeg pusher af med 37 HP. Som en maniac. Men sådan er det, når man ikke lige er klar over, hvor meget liv man... Oh my fucking god. Okay, okay. Er det... Ham der, der har stadig 37 liv. Der er noget nakke ham, der prøvede at vende det, fordi jeg er en kant. Og så tog jeg hans medkit. Tak for det. Jeg har masser af liv, og jeg er ret sikker på, at jeg bare chokede væk her, gør ikke? Jo, fordi han havde en fire shotgun. Jeg havde ingen idé, hvor meget liv jeg havde. Jeg chokede væk, jeg bounced væk. Jeg skulle bare væk. Ja. Så kommer han så igen her. Der har jeg fuld HP, eller jeg mangler... Jeg popper... Okay. Så der er det, jeg vælger at poppe... Ja, der bliver jeg fuldstændig... Fuck, den der. Jeg vælger at poppe en midkit for... Og det der også, fordi jeg var på det her slot. Jeg vælger at poppe en midkit for 1. Fordi jeg tester jo bare lige, at jeg tjekker... Hey, har jeg manglet af liv? Det gør jeg, så må jeg hellere poppe med. Jeg mangler 1 HP. Har aldrig gjort før, det tror jeg ikke. Nå, okay. Ham her... Han ramte ikke så meget, gør han. Nej. Du bliver ramt af den der klip. Han var pisse tjerne, ham er altså glad for, at han arkede. Jeg gik til sidst, jeg bare overlede, han skulle bare dø, jeg ligger med at tabe spillet, ham der, han skulle bare dø. Og han er irriterende igennem længe periode. Okay, det sidste her. Og der har jeg stadig 100 HP, da jeg pusher ham der. Og da jeg vinder, masser af liv. Okay, det var ikke dumt det her, altså. Var det 3 games, jeg prøvede, eller sådan noget? 2, 3, jo, jeg døde. 3 games, tror jeg. Det er jo... Med 11 kills, uden at kan se en fucking skid. Det tænker jeg, det er smukt. Det bliver ikke meget bedre end det der. Så tak fordi I så med på den her video. Hvis du kunne lide den, så vil jeg meget gerne like. Abonner på kanalen. Det vil jeg så gerne så pris på. Og så må bare have en rigtig god dag. Hej.